Hej og velkommen til. I dag skal vi have lavet en simpel ting, men en meget vigtig ting. Vi skal have tjekket op på, hvornår alle vores de her små batteridrevne enheder løber tør for strøm, sådan så vi kan nå at skifte batterierne i tide, og ikke ligesom med for eksempel sådan en røgalarm her, først får besked klokken 2 om natten, mens vi sover, fordi det er pænt irriterende. På samme måde, når man gerne vil indstille en termostat, og den ikke reagerer, eller endnu værre, bare har åbnet helt op for slusen, fordi at der ikke er strøm nok til at holde termostaten lukket, så radiatoren bare bliver brandvarm. Det er en ting, jeg har oplevet rigtig, rigtig meget, men heldigvis fået lavet en løsning på nu. Inden vi går i gang, så skal jeg også lige fortælle, at kanalen snart skifter navn til Geek Network, og det er i forbindelse med, at der kommer medværter, og vi begynder at kigge på både on-rate server, ubiquity netværksudstyr og selvfølgelig også stadig home automation, Homey og så videre. Men det kommer der meget mere om på et senere tidspunkt, så lad os bare se at komme i gang med det, vi skulle i dag. Jeg vil lige starte med at fortælle jer, hvad jeg gjorde forkert til at starte med. Det første, jeg gjorde, det var nemlig at gå ind og se, om der var en app, som man kunne installere, der kunne løse problemet. Fordi at min tanke var, at det var der sikkert nogen, der havde fikset. Så jeg fandt den her app, der hed Battery Monitor, og jeg tog mig ikke tiden til rent faktisk at læse, hvad den gjorde, men antog bare, at den så nok gav mig besked, når batteriet var lavt på mine enheder. Og det er ikke tilfældet. Det eneste, den gør, det er at tilføje herinde energi op i hjørnet en liste med alle ens enheder og så hvilken batteristatus de har. Og det er jo selvfølgelig fint nok til bare lige at få et overblik over, hvordan det ser ud lige her nu. Men vi vil jo gerne have at vide, som sagt lidt før, hvornår vi skal skifte batteri, sådan så at vi slipper for at enten have ting, der ikke virker, eller høre på sirener midt om natten. Så lad os komme over for at lave et flow. Vi tager et new flow. Og det kan vi jo så kalde batteri. Check it. En hov hedder en sensorværdi har ændret sig. Og sensortype, det er så batteri. Og så vil vi jo ikke have en besked hver evigste gang, at en batteriværdi den ændrer sig på en af enhederne. Vi vil jo selvfølgelig kun have den, når den er under et vist niveau. Så derfor tilføjer vi lige noget logik. Og siger, at hvis logik er mindre end. Og heroppe i logik, der vælger vi så værdien. Vi kan se, at det er en værdi fra selve flowet. Så den tager vi lige der. Og så siger vi, når vi har mindre end 10% strøm tilbage, så vil vi gerne have en pushbesked på telefonen. Send pushmeddelelse. Og jeg vil gerne have den til mig selv. Og så siger vi, at sensornavnet har værdien, hvor er procenttegnet, det var der, tilbage i strøm og gem. Så vil vi selvfølgelig gerne teste, om det her det virker. Der plejer så at være en fejl i den her webflow editor, så den ikke rigtig sender værdier halvdelen af gangene, hvor man trykker. Men lad os lige prøve, så vi kan se, hvordan det virker. Hvis vi tager telefonen over her. Hvis vi tager telefonen over her. Og så lige tager den her ned, så vi kan se, hvad der kommer. Hvis vi trykker test herover, og vi sætter en værdi, der er under 10, for ellers kommer der slet ikke noget. Og trykker test. Og der kom ikke noget herover på telefonen. Så lad os prøve det samme herindefra. Vi går i flows. Batteritjek. Trykker test, sætter en værdi, hvis ellers jeg kan få lov til at redigere den. Der. 8. Start test. Og så prøver vi lige at tjekke herude. Og nu er der en besked, hvor der står, at der er 8% strøm tilbage.
Så har vi et flow, der virker. Og som altid, har I nogle kommentarer, ris, ros, spørgsmål, whatever, så skriv ned i kommentarfeltet, og ellers ses vi bare i næste afsnit.